gæren ned i den koniske kolbe med opløst glukose af demineraliseret vand. Det er meget spændende. Kolben er blevet forsynet med en prop med slangen og glasrør for enden. Glasrøret bliver stukket ned i et andet glas med vand i, og der kommer bobler ud af røret med CO2, så man kan se, at gæringen foregår. Efter nogle døgn vil der kun være cirka 1 boble per minut, hvilket viser, at gæringen snart er fuldendt. Dette er en destillation af 25 ml vin, som er fortyndet op med 60 ml vand og hældt ned i en konisk kolbe og sat på destillationsapparatet. Der er puttet pindsten i for at forhindre spidskovning, og nu gælder det bare om at holde blandingen på ca. 90 grader. Har hældt noget svovlsyre over i vores kaliumkromat blanding, og så bagefter skal vi putte vores vindestillation over i blandingen, vi lige har lavet. Vi har kaliumdikromat i vores 250 ml kroniske kolbe. Nu skal vi have vores lærer Charlotte Pugh til at putte 5 ml svovlsyre ned i, hvorefter vi putter noget af vores vindestillation ned i også. Selve opløsningen den bliver meget varm, så derfor, og der er nogle meget behagelige stoffer i, så derfor skal det hele foregå i et stikskab. Blandingen er i gang med at blive varmere, hvilket støtter min påstand fra tidligere. 5 ml. Yes. Jeg tilsætter noget af vores vindestillation, og vi kan se, at blandingen den skifter meget hurtigt farve. Nu skal vi lade blandingen stå i 10 minutter med jævnlig omrystelse, hvorefter vi putter noget jern. Nu har vores blanding så stået i 10 minutter ved jævnlig omrystelse, og vi kan se, at den har fået en meget grumset blå farve, lidt mørkere, lidt mere grumset end før. Nu tilsætter vi så 100 ml svovlsyre. Nu skal vi så have tilsat en indikator, 2-3 dråber